Anna Sigersted, og jeg har ro til at ro.nu. Her til efteråret skal jeg lave et lækkert foredrag til FOF, som bliver afholdt i Esbjerg. Og du er velkommen til at gå ind og kigge på FOF's hjemmeside efter det. Og det kommer til at handle om børn og unges selvværd. Hvordan man i hverdagen, altså på leverpostejsdagene, som jeg kalder dem, kan arbejde på at få et bedre selvværd. Og få et bedre liv faktisk, også for familien. Så det kommer jeg med en hel masse redskaber til. Så tag en blog med at skrive på, og måske en telefon med til at tage billeder af opslagene. Så du er velkommen til at kigge ind på FOF's hjemmeside, og jeg glæder mig sådan til at se dig.